Una mattina mi son svegliata, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliata con l'invaso, oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Zobuďte sa, vyberte si najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie v Kooperatíve, tak ako väčšina, ktorá už dôveruje Vienna Insurance Group. Vi begynder vores historie i Kruså, hvor den største del af de danske kølebiler krydser den dansk-tyske grænse. Her har Foreningen af Danske Eksportvognmænd sit hovedsæde, og her samles og omlades godset, inden det kører videre ud i Europa. Her klareres og fortoldes, her veksles penge og påfyldes dieselolie, her udveksles oplysninger om vejforholdene på de store hovedveje gennem landene, og vi er med i førerhuset på en af de store kølebiler, der med fuld last på både hovedvogn og anhænger skal bringe hele danske kalvekroppe til det italienske marked. I 3 dage og nætter skal vi dele den sparsomme plads i førerhuset med 2 rutinerede langturschauffører, som hver 14. dag gør turen ned gennem Tyskland og Østrig til Italien. Eigil Holm Petersen tager den første tørn ved rattet, mens Christian Pilegaard sover i køjen bagved. Og i et par af de få minutter, hvor vi holder stille, beder vi Eigil fortælle lidt om de vigtigste af sine styregrejer. Ja, så har vi startnøglen her. Vi kan kun starte, når nøglen er sat til strøm. Så, når vi sætter den til strøm, så starter vi her. Ja. Og så har vi den her. Det er til anhængeren. Når det er glat, vi kører ned ad bjergen. Så for at holde langsomt, så tager vi den lige så langsomt. Så holder den kun hængeren. Det er godt, når vi kører ned ad glat is. Ned ad bjergen. Og så har vi bruggen her, den knap, der sidder her, det er med tomvogn, så kan vi let løfte de bare hjul, så det sparer på dem. Og hvis vi nu kører med læs, når vi kører med læs ned, og det er glat opad, så klemmer vi bruggen, så bliver der mere tryk på trækhjulen, så kan vi bedre komme op. Der er 5 fremad gear, og så har vi en knap her, 2-speed, det skifter i bagtøjet. Så kan vi skifte halv gear. Hver gang vi skifter, så kører vi frem her, og så skifter vi op, så giver en halv gang højere, og så skifter vi ned her, og så sætter vi knappen ned, så går den lidt mere ned i gearen, og så kan vi så trykke den op, så er den lidt højere gear. Sådan kan vi så blive ved frem af i alle 5 gear med den knap her, det skifter bagtøjet. Så håndbremsen, det er kardanbremse, som ligesom er bremsbånd. Den holder kun forvognen. Håndbremsen, den holder kun forvognen. Det er kardan. Og hvad er det for en, den del? Det her, det er i tilfælde af, altså, det er nærmest som en nødbremse. Det er i tilfælde af, hvis jeg springer og rører et eller andet sted på forvognen. Så slår vi den over. Derover her, så lukker jeg for luften alle steder. Så kan vi altså få hold på den, og så få repareret. Det lukker al luften væk fra det, hvor det er udtæt. I de mørke november-decemberdøgn er lastvognens projektører kun slukket i 5-6 timer. Resten af døgnet køres i mørke med forvirrende refleksioner fra modkørende bilers lys på den våde forrude, hvor vinduesviskerne time efter time i ensformig rytme søger og holder udsynet nogenlunde frit. Vi kommer fra Valpsund og skal til Padova i Italien. Vi har Kalundborg. Vi har 14 tons. Hvor er vi henne nu? Vi er ved Hannover nu. Ja, fører, det er lidt sne. Det kører i et spor. Men det tager jo så lang tid fra Valpsund til Padova. Det er de her 3 døgn. Kører I så hele tiden? Der kører vi over brudt nat og dag. Hvor længe har du kørt?
jeg har kørt siden... jeg har kørt siden 34, der fik jeg kørekort. Har du så kørt på de store ruter udenlands, eller hvordan? Nej, ikke hele tiden. Ja. De første 5-6 år, der kører jeg hjemme. Hjemme i Valsund. Ja. Og så har jeg kørt herned her siden. Kan du lide det? Ja, det kan jeg. Hvad er det, du godt kan lide ved det? Ja, hvad jeg kan lide ved det, det... Jeg tror, det er et dejligt liv. Men er det ikke det anstrengende? Jo, hvis der... Om vinteren, når det er dårligt før, sådan, der kan det godt være anstrengende. Hvad er det værst før? Det er sne og glat is. Der er toget, det kan jo også være slemt. Mens Ejgil og Christian ruller videre i natten sydpå, gør vi et spring tilbage til den lille by ved Limfjorden, hvorfra de startede i morges. I Hvalpsund har Ejgils bror Peter oparbejdet en større kølevognmandsforretning med eget værksted og speditionskontor. Og en tredje bror Jens sørger for vognenes trivsel, så de altid er driftssikre på de lange ture på alle årstider. Det betyder forfærdeligt meget, at man på forhånd, når man kører hjemmefra, man ved, at de ædler det, som man siger, de er i orden. Nu er det, vi kører med svenske biler, og vi er lidt uheldige stillet med at få reservedele. Vi har nogle gange måttet sende per fly, både til Spanien og Italien også. Så det er jo så heldigt. Det bliver for dyrt. Derfor har vi selv begyndt med vores eget værksted, for at holde de store reparationer nede. Det er dyrt at komme på værkstedet i dag. Der skal betales op til 20 kroner i timen for en svend. Og hvis man regner ud, vi har 8 biler, man skal cirka regne med 15.000 kroner om måneden til værkstedsreparationer. Og det er trods alt en besparing, som værkstedet vi selv har kan indtjene. Altså ikke det hele, men en del af det. En god chauffør skal helst passe sit køretøj, som om det var hans egen privatvogn. Han skal vist i det hele taget kunne meget. Vi spørger chefen. Han skal kan køre en bil. Han skal ved, hvad en bil den består af. Og han skal også forstå oven papirerne ved de forskellige grænser. Hvad koster en kølebil med anhænger og det hele? Ja, hvis den skal være ligesom en af de her med kølemaskine og alt, hvad der til hører, så koster den jo 235-40.000 i dag. Og hvad er den så værd, når den ligger ude på landevejen med fuld last? Ja, det er jo lidt forskelligt. De fleste tilfælde består jo lasten gerne af fra 100 til 200.000 kroner, når det drejer sig om kødvarer. Og særligt når det er forædlede varer, så går det noget højere op. Men i hvert tilfælde er i stedet mellem 3 og 450.000 kroner repræsenterer det jo gerne i værdi. Og hvordan kan det så være, at det hele ligger her i Hvalpsund? Ja, hvorfor er det lagt her? Det er jo ikke sådan lagt her. Det er jo kommet sådan lidt efter lidt. Det stammer jo helt tilbage fra 1927. Der fanger man en masse brislinger her i fjorden. Så man fandt ud af, at det var bedre at køre sydpå i bil, end at sende med toget. Det var hurtigt, og så har tiden jo gjort det til, så blev det kød, det skulle eksporteres, og ost, og i det hele taget landbrugsprodukter, så har vi fulgt med udviklingen. Hallo? Ja, Rosenberg, dag. Hallo, Rosenberg. Har du noget vogn i Mannheim i forhold? I Mannheim? Ja. Nej, det har vi ikke, du. Vi har sendt en til Italien, men han læser ikke af i Rom og Napoli før på mandag. Lørdag mandag. Nå. Det var for lang tid inden han kom op. Ja, det gør det jo. Det gør det jo. Du skulle have sagt det i forgårs. Ja. Der havde vi en vogn. Det vidste jeg sgu. Nej, det vidste du ikke. Sådan er jeg altid. Når I har læst, så har vi ingen biler i position. Det var den fjerde bror Jørgen, som har den daglige ledelse af driften. Hans telefon ringer døgnet rundt. Snart er det kunder, og snart er det chauffører, der vil vide nyt om returlast fra fjerne byer, eller som skal have hjælp ved genvordigheder med told og grænsepoliti, eller ved uheld med vognen. I et hjørne af kontoret står den uundværlige fjernskriver. Den bruger vi til vores forbindelser i ind- og udland, for at være i kontakt med vognen rundt omkring over det hele i Europa. Og det er så let, for når chaufføren han skriver hjem for at få at vide, hvor han skal læse returlæs, så kan vi skrive ned til ham, så har de sort på hvidt. Så er der ingenting. De kan ikke komme og sige, det har vi aldrig sagt, for det står skrevet. Så det er en meget god opfindelse.
Er det ikke strengt at være kone til sådan en chauffør? Nej, det er det som ikke. For det lever man sig faktisk ind i. Når man har børnene, så går man jo op i dem, og vi har en stor familie her i byen, hvor man kan komme til. Så man er faktisk ikke sådan ensom. Det er værst, når man skal i byen og bliver inviteret ud, man skal afsted alene. Det er ikke altid lige sjovt. Og så til jul, der er vi jo særligt spændt på, om vi har dem hjemme. Det var et år til jul, at Jens og Ejkel, de ringede fra grænsen, at der var en tur til. Og de regnede med 99%, de var hjemme til juleaften. Men de fik så lov at køre, og da de så kom til Hamburg, der begyndte rullen at gå. Der begyndte de at sprænge dæk. Men vi regnede jo stadigvæk med, at de kom, at de kunne nå det. De havde cirka et par dage at løbe på med de her dæk. Men da de kom til Spanien, der blev det snestorm. Og inden de kom ud af Spanien, der var der oversvømmelse. At var det ydermere forsinket. Så da de kom til juleaften, der kørte de ned i Frankrig. Og så var de altså først hjem anden juledag. Men så holdt vi så juleaften anden juledag igen. Og Grete sætter sig hen ved vinduet med sit strikketøj. En julegave til den farende mand. Mens hun lytter til formiddagsmusikken fra en tysk station. Det er jo den samme, som hendes mand lytter til, mens han i den sure novembermorgen gør klar til at dreje af fra autobanen ved Witzenhausen for at skyde genvej mod Nürnberg over Fulda og Schweinfurt og for at undgå de skrappe bakker mellem Kassel og Frankfurt. Nu skal der også passes på den lokale trafik af traktorvogne, cyklister og fodgængere, men Ejgil kender bredden og længden af sit lange vogntog, så han snor sig behændigt igennem de små byers smalle gader. Mens vi nu ruller afsted, kan jeg give den nogle oplysninger, som jeg fik af grænsekontorets leder, da vi passerede Kruså. I 1955, altså for 10 år siden, rullede en lille 500.000 tons gods med lastbil over grænsen. Men sidste år var tallet oppe på over 3 millioner tons. Altså omkring 7 gange så meget som for 10 år siden. I efterkrigsårene var det hovedsageligt fisk, der transporteredes med lastbil, men nu udgør fiskelasterne en mindre og mindre del af den samlede godsmængde. Nu er det forædlede landbrugsprodukter og andre industrivarer, der ruller over grænsen. De danske eksportvognmænd har formået at holde broderparten af de internationale transporter til og fra Danmark i danske biler, og det betyder i dag en valutaindtjening for Danmark på ca. 60 millioner kroner om året. For eksempel har tyske vognmænd kun ca. 15% af transporterne over grænsen. Nu håber man på, at de store vejskatter og opholdsafgifter, som danske biler må betale ved kørsel i udlandet, må blive ophævet i takt med den kommende liberalisering af det europæiske transportmarked. Nu skal vi hilse på Christian, som havde hundevagten mellem 2 og 7 i morges, og som nu ved middagstid skal ud og trække lidt frisk luft. Og han har endda fået solen til at skinne lidt. Ja, jeg læste engang en artikel om eksportchauffører, og der stod, at det var et arbejde for mandfolk, og det kan man godt sige, det er. Og derfor er det jo også, at enten bliver man ved som kølevognschauffør, eller også holder man op, kort sagt. Men når man først er kommet ind i det, så tror jeg ikke, man bryder sig om at komme til noget andet. Jeg i hvert fald for mit vedkommende kunne ikke tænke mig at blive bundet ind på en fabrik og alt det der, og have en eller anden til at stå og råbe efter. Men så snart vi er ude af gården og har læsset og det der, så er vi vores egen her og kan holde, når det passer os. Selvfølgelig skal vi passe ved frem til tiden, og det gør vi også.
For os betyder det jo, at vi dagligt kører nogle kilometer. Vi tjener kun penge i det øjeblik, vognen ruller. Og derfor er vi sådan set ikke interesseret i ret mange spildedage og holddage og alt det der. Og kan man sige, at det er lidt irriterende, at vi for eksempel er nødt til at holde om søndagen i Østrig, Italien og Tyskland. Hvorfor det? Fordi man simpelthen har forbudt alt lastvognskørsel. I Østrig er det forbudt fra klokken 3 eftermiddag, lørdag eftermiddag, til søndag aften klokken 8. Og i Tyskland fra lørdag aften klokken 12 til søndag aften klokken 12. Og ærligt talt, det var et problem, som vi godt kunne tænke os at få taget op til diskussion. Der går en masse spild arbejdstid, nu når man råber op om produktion og alt det der, så synes vi ærligt talt, at det er lidt akavet, at en vogn skal have så mange spildtimer. Det er også dyrt for vognmænd at holde køretøj i gang hele tiden og så videre. Men det er selvfølgelig et spørgsmål, som vi ikke kan have nogen indflydelse på. Kort før jul blev vi torpederet i en lille by, det her Asmenhausen i Tyskland, af en amerikaner. Det var glat, og han mistede herredømmet over vognen og kørte ind i forenden på os. Og en del af køleren blev ødelagt, og lygter og skærme. Militærpoliti kom til og indrømme altså, at vi så ubetinget ingen skyld havde, og at det var deres pligt at hjælpe os. Vi kørte rundt i en jeep med et par sergeanter en dag for at finde en køler og lygter. Men da klokken var 5, havde vi stadigvæk ikke fået noget resultat. Og sergeanten sagde, at vi må op og tale med kommandanten. Vi kørte op, og efter nogle par laver, så siger han, ja, vi må vente til i morgen, så må vi se, om vi kan skaffe en vogn til at slæbe jer til Schweiz, eller få fat i en dansk kølevogn. Der kørte jeg sammen med min bror. Det er så enige om, at vi selv ville forsøge at køre ned til en lille by, hvor vi har set det værste. Det var cirka 5 kilometer fra uheldet. Og vi fyldte et par tomme kanister op med vand, og min bror sad op på skærmen og fyldte vand på køleren. Så kørte vi langsomt ned til byen, hvor jeg fik fat i værkføreren, og så til at forklare ham om affæren, og sagde, at vi skulle gerne være kørt klar hurtigst muligt. Det var alright, siger han. Og vi kørte ind klokken 5:30, og klokken 9:30, der var vi færdige, og han fik nogle pund smør og lidt konserver, så vi lavede mad til arbejde, og så var det helt okay det hele. Klokken 9:30 fortsatte vi turen. Så begyndte vi at køre til Italien. Og en af de første ture, min bror og mig var på vej ned over med en byssing, røg der et olierør til bremserne. Det var bremsesystemet, hvor der er trykluft kombineret med olietryk. Og hvis jeg rør det røg, så var der ingen bremse på mere. Vi kørte ned ad mod en lille by, og gik selvfølgelig ned i første gear for at have så meget styr på vognen som vel muligt. Så røg olierøret, og motoren kom op i mægtige omdrejninger. Jeg fik min bror portet ud, sprang ud og løb langs med vognen og kom så om til påhængsvognen og fik fat i håndbremsen, og på den måde fik vi så hold på vognen. Da vi så kom ned til byen, så var vi inde ved en mekaniker og få fat på et olierør. Og så siger han, I var heldige, for samme sted var der en hollænder, der var forulykket med en lastvogn. Hans makker sprang ud og reddede livet, men han selv gik til, men fandt i øvrigt en afbrækket arm knudet om håndbremsen 50 km på ulykkesstedet. Ja, vi er skiftet nu her, og vi kører sådan 3-4 timer, så skifter vi.
sover indimellem. Vi er altid 2, for vi skal jo. I Italien skal vi jo være 2, men det forlanger de. Men når vi kører i Tyskland, der kan vi godt køre ene, men så må vi køre 4 timer og sove 8 timer. Og det er jo også skønt at være 2 mand. Altid. Kan I så enes? Ja, det går fint. En tur vi var i Faenza og læse sprøjtvæske til Danmark, der de bruger til markerne. Da vi kører hjem af, så oppe ved Fulda, der var jeg i gang med en tynde lægge. Så ville vi så holde og gå ind og få den vendt om på hovedet, for at det skulle løbe mere ud. Og det gjorde vi, og vi kørte videre, og det var Jens, der kørte dengang. Og da vi kom op efter Hannover deroppe, så sagde Jens, det er sgu galt. Mine øjne, de begynder at stikke. Jeg skal vist hen og hvile lidt, sove. Nå, jamen det var godt, så skiftede vi, og jeg kom til at køre. Og da vi så kom lidt længere op, så begyndte jeg også ved mig at stikke i øjnene. Så sagde det Jens, vi må sgu vist hellere holde, Jens, for det er sgu noget galt. Med mine øjne også. Og vi holdt ind. Så da tankstationen, det var ved Allertal. Og så sagde jeg til Jens, at det må være noget galt med øjnene. Vi må nok hellere være ind på tankstationen. Og vi gik ind på tankstationen og snakkede lidt med dem og sagde, at de kunne få fat i en doktor, for vi troede nok, det var noget galt med øjnene. Vi fik fat i en doktor, der kom ud til os. Jo, sagde han, hvad vi er i vognen? Ja, vi har giftstoffer til sprøjtning af frugttræer og marker. Nå, så vi skulle endelig have øjnene sprøjter. Og så skulle vi endelig beholde den til om morgenen. Og vi gik i seng i vognen og sov til om morgenen, og det var stadigvæk det samme. Så sagde jeg til Jens, så må vi hellere få ringe hjem til Peter hjemme, og for vi kan i hvert fald ikke køre mere. Så ringer vi hjem, og vi sagde til, ja, det er ikke alt, vi kan se noget. Nå, så Peter, jamen vi kommer ned hurtigst muligt i personvognen med en mand, der kan køre hjem. Og Peter kom ned, det var om 5 timer, så var Peter dernede. Og så tog han os med hjem, og så kom vi hjem til øjenlæge om aftenen i Åbenrå. Fik øjnene sprøjte, så gik jeg væk, automatisk væk. Fra Innsbruck begynder det at gå rigtig opad. Og vi har fået følgeskab af en anden kølevogn fra Valpsund, der er på vej til Genua. Chaufførerne holder gerne sammen, så de kan hjælpe hinanden, hvis noget skulle gå galt. Og op over Brenner er der altid mulighed for maskinskade, eller hvad der er værre, sammenstød med modgående lastbiler, eller udskridninger på den fedtede, smalle bjergvej, der må bære hele den tunge trafik mellem Italien og Mellem-Europa.
Der er ikke mange centimeter at give væk af, når de svære kolosser skal mødes, og overhalinger er ofte galmandsværk. Men hvor vogne styres af stærke jyske næver, der sidder på folk, der kender deres job. Så mens motoren væser i et af de lave gear for at slæbe de 30 tons dødvægt op ad bjerget til Brenders 1300 meters højde, så kan man i ro og mag læne sig tilbage og nyde de dejlige udsigter, der åbner sig rundt om hvert sving på vejen. Så er begge vogne nået velbeholdende op til grænsen, oven i købet i dagslys, så vi rigtig kan følge med i chaufførernes genvordigheder med toldklarering og dyrlægekontrol. På den østrigske side går alt glat, men da jeg tager opstilling på den italienske side for at filme indkørslen i Italien, lægger en tung politihånd sig på min skulder. Og i stedet for at registrere jysk sindighed kontra italiensk palaver med mikrofon og kamera, så må jeg tilbringe 5 timer med at overbevise en stram gendarmerioberst om, at jeg slet ikke er interesseret i de italienske grænsebefæstninger, men kun i 2 skikkelige danske chaufførers passage med 15 tons kalvekød. Disse billeder er fra hjemturen over passet, hvor jeg sneg mig til at filme, inden jeg gik i clinch med politiet. Lad os i stedet springe tilbage til Ålestrup slagteri, hvor vi for 3 lange døgn siden indtog den kostbare last af fersk kalvekød. Og her fortæller nu direktør Eivind Nielsen. Grunden til, at vi sender varer til Italien, det er jo så givet den, at det er det bedst betalende marked, vi har. Og nu har vi der herfra i hver uge siden 1950 afsendt varer. Og det håber vi også må fortsætte. Og grunden til, at vi sender med kølebiler, det er så givet den, at vi her kan indlæse med en temperatur på plus 4-5 grader, og også aflevere den med varen med den temperatur. Og så har vi lige den fordel, at vi med den samme last kan aflevere hos flere kunder i Italien. Og præcis aflevering. Den last, vi kører med i dag, den skal vi aflevere i Padua klokken 6 lørdag morgen.
På grund af forsinkelsen i Brenner er klokken dog ikke 6, men 10, da Eigil og Christian svinger ind i gården ved Giulio Grossolis importlager og slagtehus ved Padua. Og de italienske lagerarbejdere venter utålmodigt, for der er fodboldkamp om eftermiddagen. Så Christian manøvrerer hurtigt og sikkert den store vogn ind gennem porten til losserampen inde i hallen, og snart er losningen i fuld gang. Og de to chauffører kan trække vejret lettet. Endnu en tur er gennemført planmæssigt og uden uheld. Som de ser, har kun dyrlægen hvid kittel på. Arbejderne tager det ikke så højtideligt med renligheden. Deres overalls har både olie og andre pletter på. Men chaufførernes ansvar er nu forbi. De har afleveret kødet i kølevognene i samme temperatur som ved indladningen i Ålestrup. Og nu skal kødet videre i Grossolis distributionsvogne ud til slagterbutikker og restaurationer i området Padua, Bologna, Verona, Mestre og Venedig. Og jeg følger med og konstaterer, at selv i denne sure novembertid, hvor kun Adriaterhavet og ikke turisterne oversvømmer Markuspladsen, betaler man rask væk 14-15 kroner for et kilo kalvekød, som på Hobro Marked er indkøbt til 3,80-3,90 kroner kiloet. I den egentlige turistsæson kan priserne endda ryge op på næsten det dobbelte i de store italienske turistbyer. Eigil og Christian tilbringer lørdag eftermiddag med at skylle vognene rene indvendigt og drikke dansk kaffe med rugbrød og spegepølse til, og den tvungne søndagsfridag tilbringes på en parkeringsplads, hvor der hviles ud til hjemturen, der begynder præcis kl. 20, da lastvognene igen må rulle på de italienske veje. Og mens sneen falder over Venedigs vinteroplagte gondoler, så går turen til Pordenone, hvor returlasten af vaskemaskiner indlades tidlig mandag morgen til aflevering i Esbjerg i løbet af torsdagen. Vi siger god tur hjem, og tak for turen.